og det her på pause. Film. Skal jeg filme den? Ja. Øj. Hej Søren, velkommen til. I dag skal vi lave en vlog. Ja. Jeg kalder det vlog, men Thomas kalder det vlog. Det hedder det nok også, siger han, men jeg kalder det for vlog, fordi det kan jeg vist. Ja, Simon, han er fræk. Som I se, så er der så pænt langt ned. Fuck, jeg var lige at falde, og der er en mus, der er lige igennem der. Eller hvad? Men seriøst, der er pænt langt ned. Ej, der er en video, hvor der er en, der hedder Lukas, han siger, der er pænt langt ned heroppe fra. Så vi er rimelig højt. Du skal lige gå. Thomas, flyt lige de dumme dyr, mand. Det er bange! Woo! Kan du lige sætte... Vi kan se, at der er pænt. Kan du lige sætte dig der? Kan du lige sætte dig der, uden at skubbe mig nu? Så Simon, væs lige på. Skal lave en fucking mand. Det er pænt langt ned herfra. Kan du ikke bare over min det her ben? Jo, den er 3 minutter og 16 sekunder. Nu løber jeg. Der er pænt langt ned her, siger de. Der er faktisk ikke så langt ned, som I tror, der er, men der. Det siger de bare. Selvom vi... Prøv at se her, seriøst. Ej, jeg er faktisk ret langt ned, egentlig. Nu når man tænker over, der er derinde. Vi har GoPro på nu. Nu har GoPro på. Pas det på, Simon. Og ja, som I kan se, har jeg GoPro på nu. Jeg kom nu. Jeg vil falde ned, ven. Du skal bare falde ned i det lille svin. Nu har vi ikke GoPro på mere, fordi vi synes, det så ikke så fedt ud. Ja, så... Men Thomas, du tager det kamera. Ja. Ham er der ikke filmet så meget. Du skal altså hoppe ned her. Nu ser jeg der altså pænt langt ned, mand. Ja, det er pænt langt ned. Og jeg har skateboard med. What the? Det er helt dybt. Jeg skal også hoppe ned her. Hey! Det er god musik. Vi har lavet en Twitter-account, og der vil være et link i beskrivelsen. Det er god musik. Ja. Hun er lækker hende, prøv at se her. Hende, hun er lækker, prøv at se her. Prøv at se hende der. Hende med de store patter der. Hun er fucking lækker hende der. Prøv at se her. Hende der. Ikke ham der fucking adel. Prøv at se hende der. Hende der damen der. Hun er fucking lækker. Hende der. Hun er fucking lækker. Ja. Der vil være et link i beskrivelsen til vores kanaler og vores Twitter-account. Ja, Twitter-accounten. Ja. Den vil være link til øverst. Og så, vi laver nok også en Instagram. Ja. Og jeg har også lavet en second challenge. Eller second challenge. Ikke en second challenge, men second challenge. Men i min second. Den er nede i beskrivelsen. Der er link i beskrivelsen. Der er link lige heroppe. Der er link lige heroppe. Nu vil jeg lige flyve en trafløb her på skateboardet. Hvis I ikke ved det, så er det altså, hvor vi laver en kickflip også. Og så er det musik til sjovt, så står det sådan herude. Så nu har jeg prøvet det. Jeg gør det helt klart ikke first try. Jeg kan bedst også stille. Jeg kan også godt nok høre. Der har jeg lavet det næsten, nu laver den. Bordet, ikke? Jo. Kom nu. Sig nu der, den er nu. Nu er den der, siger vi. Hvorfor? Nu gør jeg det altså. Er I klar? Nå fuck, det vi tager bare den første, det var fint. Jeg skal også lige herind. Ja, det må I ikke gøre derinde. Fuck, det er nøjeren, det der. Vi står hernede, det gør ondt i foden. Hvad? Det er virkelig pisse nøjeren, det her.
gider ikke fokusere. Kom nu. Fand nu af. Vi kan have kameraet på. Men lige på, er I klar? Find nu det her. Find. Thomas. De gør det for YouTube, er det der. Det der, du kan jo ikke, når det er. Fuck, det går ikke der. Er jeg på net? Og vi gider ikke. Fand nu af, Simon. Ja, de skulle simpelthen bare snakke sammen. Og som vi kan se, er der pænt langt ned. Der er pænt langt ned. Som vi kan se, er der pænt langt ned herfra. Der er pænt langt ned, og jeg kan hoppe ned herfra. Der er pænt langt ned. Shit! Det er pænt langt ned. Der er pænt langt ned. Der er pænt langt ned her. Der er pænt langt ned herfra. Det er mega pænt. Det er fucking pænt. Altså, der er pænt langt ned fra det der hus der, og så ned på den gamle mand. Det er mega pænt. Der er pænt langt ned herfra. Der er pænt langt ned her. Stop nu, hvad laver du? Og hvis man hopper fra Benjamins hjelm, så er der også pænt langt ned. Ja! Yeah! Det tror jeg vel ikke lige. Det tror jeg ikke lige. Jeg tror så ikke lige. Det tror jeg så ikke lige. Jeg tror så ikke lige. Du er mega... Det er din slapsvans. Fokuser nu. Man bliver altså altid nødt til at sætte en hånd ind, når den ikke gider fokusere. Tøs, dreng Thomas. Fuck, det er nøgen, der står hver herunder. Jeg er ikke helt dum, vel? Filmer dig. Den er 10 minutter lang. Du skal ikke bare tage og stoppe den. Du skal ikke bare sige... den er vlog her. Det var den her vlog. Ja, det var det. Tusind tak fordi I så med. Thanks for watching. Og ja, tusind tak fordi I så med. I må meget gerne subscribe og like og alt det der. Og kommentere alt det der. Og ja, tjek min second kanal ud. Ja, sådan har jeg også. Så ja, men have en god dag. Hej hej. Hej hej. Det er sjovt det der.